Min oplevelse med Serie A var helt klart, at fokus, det var på taktik. Det var nærmest som et skakbræt, altså et skakspil, hvor man spiller med stor tålmodighed. Og hvor meget, meget få chancer bliver skabt i løbet af kampene, fordi holdene er så defensivt indstillet, som de er. Men til gengæld er angriberne også så skarpe, at når de få muligheder opstår, jamen så slår de til.